job's a joke you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second. Konnichiwa! I dette forsøg vil vi se, hvor hurtigt magnesium bliver opløst i enten eddikesyre eller saltsyre. Okay, det vi har her, det er spændingsrækken. Som vi kan se, så er den delt op af dihydrogen, hvor vi på højre side har ædelmetallerne, som er guld for eksempel. Det er det, der gør, at guld kan ligge i jorden i flere århundreder uden at ruste og gå i nogle kemiske reaktioner. Og så har vi på den anden side de reaktionsvillige metaller, f.eks. magnesium, som vi arbejder med i det her forsøg, jern og andre stoffer. De er nogle, der meget gerne vil gå i reaktioner. Og samtidig så vil de metaller, som står til venstre for dihydrogen, de vil kunne opløses i en vandlig opløsning af syre, og derved kunne skabe dihydrogen. Så f.eks. hvis det er, at vi har et metal, der indgår sammen med saltsyre, så vil et af de stoffer, vi får ud af det, så være dihydrogen i gasser. Og det vil vi komme til at se i det her forsøg. Ja, så vil vi gerne opstille reaktionsskemaet for, hvordan magnesium reagerer med enten saltsyre eller eddikesyre. Og saltsyre ser sådan her ud, og eddikesyre ser sådan her ud. Yes. Og så har vi magnesium på fast form, som enten får saltsyrens H eller eddikesyrens H plus, som så er på væskeform. Det ender så med at blive til magnesium på ionform, som har plus 2 og H2 gas. Yes. Og det reagerer med H plus, fordi at det her spændingsring, så er magnesium til venstre for dihydrogen, og derfor så laver vi en reaktion. Så vi starter med at afstemme reaktionsskemaet. Det gør vi først ved at sætte oxidationstal på. Vi starter med 0 her, fordi der er et stof. Så har vi plus 1, plus 2 og 0. Okay. Hvis vi skriver det op i et tilgangsskema, så bliver det magnesium, som stiger med 2, og H, som falder med 1. Ja. Som gang med 1 her, og med 2 hernede, så vi sætter 2 foran H. Dem skriver vi op på venstre og højre side. Så tæller vi ladningerne, og herover der er den på 2, fordi vi har 2 plus 2. Og herover er den også 2 plus, fordi vi har 2 plus 2. Og da det så er det samme, så sætter vi hverken H2O eller H. Til at starte med i dette forsøg har vi vores 2 reagensglas, hvor vi hver propper en af vores syrer ned i. Her en saltsyre eller etansyre. Efter dette placerer vi eller overfører vi vores magnesiumstykker på samme side, mens vi har en timer klar til at tage tid på det, for at kunne se forskellen på, hvor lang tid det tager for dem at nedbryde magnesium. Ja. Nej, vi skal kun til at lave det der rigtige Asian noget, hvor hun... Det der. Så på Er du på Vesterbro? Nej, er du på Nørrebro? Er du på